Rally er normalt noget, man forbinder med larmende og benzinosende store biler. Men i dag på Bispetorv i Aarhus var der hverken støj eller os, da starten lød til det miljøvenlige rally EV Trophy, som er et motorløb for elbiler. Vi giver sig ud på den skønne rute. Kasper Hjort deltager i løbet, som kører hele vejen fra København til Monaco. Og dørene her er også lavet af plastik, så hvis der kommer en lidt for tæt på. Og selvom bilerne ikke larmer, så er det stadig drengerøvsagtigt at køre elbil. Ja. Den har 170 heste med det samme, så når jeg trykker på speederen, så er der fuld power på. Jeg kan faktisk køre for stort set alt, hvis jeg har lyst. Men selvom elbilerne ikke kan byde på store brummende motorer, så kunne en af bilerne levere sit eget show. Hans Høgholm Steffensen har haft elbil i 3 år. Selvom bilen skal lades efter ca. 400 km, så er det ikke et problem for ham at køre på ferie igennem Europa. Altså du kan sige, at med en elbil, der er det sådan, der bliver du tvunget til at holde de pauser, du bør holde. Han kører i en stor Tesla, og selvom store biler ofte er forbundet med stor lyd, så generer det ham ikke, at hans bil intet siger. Hvis man mangler den fede lyd, så kan man købe det som ekstra udstyr, men vi savner det ikke. Selvom Kasper Hjort er vild med elbiler, så mener han ikke, at de kan opfylde behovet for alle bilister. Hvis du er sælger og skal køre 40.000 km over, så dur den selvfølgelig ikke. Det er ikke alle, der kan køre elbil. Og der er kun én elbil, der kan få anhængertræk på i øjeblikket. Så hvis man skal en jydekrog på, så dur den altså ikke. Formand for Teknik- og Miljøudvalget i Aarhus Kommune, Camilla Fabricius, sendte bilerne afsted på dagens etape mod Hamborg. Hun håber, at dagens event kan få flere til at få øjnene op for elbiler. Den komfort, der er, og det flow, der er i en elbil, kan være med til at understøtte, at både Aarhus, men også Danmark går fremad mod at vi bliver CO2-neutrale. Ja, når deltagerne den 1. juni de kører over målstregen i Monte Carlo, så har de tilbagelagt 2.500 km og været igennem 7 forskellige lande.